Jeg er kreativ, og jeg er nytænkende. Jeg er beklædningshåndværker. Man skal vælge en erhvervsuddannelse, hvis man godt kan lide at lære ved at have hands-on. Fordi at man ikke bare skal gå i samme retning som alle andre ved at tage gymnasiel uddannelse. Man får brugt sine hænder, sin hjerne på en helt anden måde. Vi lærer ved at gøre. Det faglige niveau på skolen er højt, fordi at alle lærere er uddannet inden for faget. Alle folk er virkelig dygtige til det, de laver, og de er engageret i det, de laver, og de vil det her. De vil bibeholde et godt stykke håndværk. Jeg har valgt den her uddannelse, fordi jeg gerne vil senere hen blive uddannet som noget tøjdesigner, eller den retning i hvert fald, så jeg vil gerne vide, hvordan det hele fungerer. Jeg manglede noget mere konkret, noget mere håndværk, og at vide, hvordan tingene hænger sammen, frem for bare at skulle designe. Jeg synes, det er en super fed tanke, at man har et håndværk, at man kan et håndværk.